Halløj, og velkommen tilbage. Vi tager lige en lille video mere omkring den her Friend smukalarm, fordi at jeg havde jo nogle problemer med at få den ind i Decons, og blev derfor nødt til at have den ene enhed tilbage på mit Homey-netværk. Og i og med, der er jo flere af jer derude, som også kører Home Assistant og ikke Homey, så er det jo ret relevant, om den her kan komme på Decons for eksempel eller ej. Men en ting, jeg lagde mærke til her sidst, hvor jeg skulle tilføje noget fra min Decons til Homey, så lagde jeg mærke til det her, hvis vi lige kigger på, hvad der er muligheder og enheder. Så hernede, der under sensors, der har vi lige den her Friend Smoke Sensor og deres Lækage Sensor, Humidity Sensor, Air Quality Sensor. Så derfor så fik jeg jo lyst til at prøve igen, fordi så må det jo kunne lade sig gøre. Så den her video, det bliver lige sådan et fælles forsøg, hvor I får lov til lige at være med på rejsen, og så forsøger jeg, om jeg kan få den ind enten via webinterfacet eller eventuelt via VNC, hvor vi kobler direkte ind i Decons. Okay, sidst jeg prøvede det her, der loggede jeg jo ind her i Foxconn. Gik op i menuen, over i Sensors, og prøvede at tilføje en ny sensor her. Og valgte Other. Og det skete der ikke en rygende fis ved. Så tænkte jeg, det kunne også være, at jeg bare skulle prøve at sætte den i søgemode, altså med lights. Bare for at se, om den så ville tilføje den, uden rigtig at kende til den. Men det fik jeg heller ikke rigtig noget ud af. Jeg tænker, vi giver det lige et forsøg mere. Bare lige for god ordens skyld. Add new sensor. Other. Og så nulstiller jeg lige røgalarmen. Det var med at holde 15 sekunder inde på knappen. A few moments later. Så for søren. Den her gang, der virkede det rent faktisk. Nå, det kan også bare være, at jeg ikke havde nok tålmodighed sidst. Fordi at, nu er den sådan set koblet på Decons. Nå. Jamen, det var hurtigt. Så kan jeg jo lige tilføje den til min Homey med det samme. Det kunne være, at jeg så lige skulle slette min røgalarm herfra med det samme. Og så tilføjer vi da bare en ny Decons-enhed. Fordi jeg lagde jo mærke til, at de var hernede der for at binde. Nå, jeg sætter den lige hurtigt ind på plads. Nu har jeg sat den ind på plads og lige haft batteriet ude og ind igen, for at den kunne genopbygge med, hvor den joiner Zigbee-netværket. Fordi den skal jo selvfølgelig ikke joine de enheder, der er herinde, men dem, der er nede i den anden af huset, hvor den hører til. Og det, der jo selvfølgelig så også er sket i mellemtiden, det er, at der rent faktisk er kommet de her info, som selvfølgelig er ret relevante. Men det betyder egentlig, at jeg kan fjerne Friend-appen direkte fra Homey igen, og have det hele over i min Decon, som jeg gerne ville. Men det var egentlig alt for den her lille video. Så det blev kortere, end jeg havde regnet med. Jeg troede måske, vi skulle ind i VNC og koble det til den, altså til selve Decons i GUI'en. Og ja, men det behøvede vi slet ikke. Jeg skulle bare have tålmodighed med webinterfacet, så ja. Vi ses bare i et andet afsnit. Hej hej!